Josefine Adamsen kunne godt mærke, at noget var meget anderledes, da hun fødte sit andet barn. Det viste sig, at drengen Romeo havde en sjælden leversygdom, og det er der ikke særlig meget fokus på. Siden han var helt spæd, har de brugt utallige timer og dage på diverse hospitaler. Hans mor har gjort Danmark opmærksom på, at der faktisk er børn på de forskellige afdelinger, som lider af sjældne sygdomme, der ikke bliver taget hånd nok om på grund af manglende midler. Derfor har Færefonden valgt at støtte Rigshospitalets kirurgiske afdeling for børn og unge, nemlig afdeling 4271 sammen med Romeos forældre. I denne weekend er der bilmesse i Fredericia Messecenter, og her afholdes der velgørenhed om søndagen, hvor pengene går til den gode sag. Og lige om lidt giver bilmesse og brugtmarked sammen med Færefonden et større beløb til indsamlingen. Til Josefine og hendes forskning i det her leversyge børn og unge. Jeg vil meget gerne donere de her 30.000, og så fortsætte med at samle ind til børn og unge med den her sygdom til forskningen. Lad os høre, hvad dagens hovedperson siger til at få overragt et så flot beløb fra Færefonden. Det er helt overvældende. Altså, jeg tænker, at der er nogen, der at findes nogle fantastiske mennesker, der vil give en masse penge til noget, som jeg for eksempel står i. Så altså, jeg synes, det er helt vildt, at Færefonden vil gå ind og støtte det her projekt. Og især, når det er noget, jeg står i hver eneste dag. Så det er vildt. Og alle pengene går til forskning med leversygdomme hos børn og unge. Det går ind til Rigshospitalet, hvor at de kan få nogle flere penge til at forske, så de kan finde ud af, hvad den her sygdom den kræver, så de kan gøre det, altså kurere. Josefines historie fra dengang hun fødte Romeo og frem til i dag i en kort udgave lyder. Meget kort fortalt, så er det 8 måneder uden søvn og ja, en masse gråd og fortvivlelse og ønsker bare, at mit barn har det godt, men det har han ikke. Så det er meget kort. Det var hendes forældre, der kom på den gode idé at lave en indsamling, så der kan forskes på området, hvor der mangler en hel del viden omkring. Det var faktisk min mor og far, der kom på den her idé. Fordi vi som familie virkelig, altså vi holder sammen, og det er det mest forfærdelige at være i. Så vi kom på den her idé om, at jamen, hvorfor skulle vi så ikke starte med at give nogle penge til det her, så vi kunne få penge til forskning. Og så lagde jeg en video ud på Facebook omkring, at vi havde startet det her. Og så kontaktede Færefonden os, og så er den bare kørt derfra. Og alle pengene, de gives videre til maj måned? Ja, hvor vi også holder en Romeo-tur. Det er en golfturnering, hvor Færefonden også kommer med i. Lad os lige høre lidt mere om Romeo-turen. Det er en golfturnering, hvor der kommer til at være et hold, eller hold på 4, og så betaler man så for at komme ind på de her hold, som så støtter ind til Rigshospitalet, også til forskning. Og der vil være en masse ting på hver hul, som man også kan betale for, og alt, hvad man overhovedet betaler, går fuldstændig ubeskåret ind til Rigshospitalet. Det er Færefonden, der har styret indsamlingen og indsamlet penge til den gode sag. Færefonden, den sådan set startede op, fordi vi for mange år siden, der begyndte jeg at samle ind til børn og hjælpe unge kriminelle og børn, der egentlig ikke havde midler til at være med. Og det gjorde jeg af den årsag, at jeg selv stammer fra at have boet på gaden og boet på børnehjem og boet i plejefamilier og alt muligt andet. Og så kunne jeg ikke have det der med at se andre børns ulykker bare gro og blive til. Og så kunne jeg se andre børn og unge, der ikke rigtig fik en chance for at blive til det, de måske gerne skulle blive til. Så derfor så var der en makker, der sagde til mig, prøv at høre, altså det er fint, du render og gør alle de her gratis ting for alt muligt, både firmaer og alt muligt andet, men var det ikke en idé at starte det rigtigt? Og så kom der faktisk en lov fra indsamlingsnævnet, at man ikke måtte give noget væk eller donere noget, uden at være godkendt som indsamler, og så var jeg nødt til at kløre sig i nakken og sagde, okay, så gør vi det. Så starter vi simpelthen med at samle ind til børn og unge og alle de her steder, hvor der er børn, for eksempel, der ligger på sygehus og ved at dø af en eller anden sygdom eller noget. Nu er det bare så populært at samle ind til børnecancer og sådan noget. Jeg synes også, det er drøngodt.
Det, jeg synes, der er lidt ærgerligt, når man, og det kan man så sige, eller have noget mod, hvis man vil. Det, der er lidt ærgerligt, det er, at man samler ind til nogle børn i Afrika, og så er der administrationsgebyr på, og sender du 10 lastbiler derned med ris og mad og tøj og nogle penge til at lave en vandbrønd. Jamen, det, de får dernede, det er 2 poser ris og alt muligt andet. Alt andet er gået op i hokus pokus. Færfonden, meget klare linjer. Vi vil meget gerne hjælpe, men vi hjælper også med fornuft. Da Palle hørte om Josefines historie om Romeo med en leversygdom, hvor erfaringerne til at give medicinsk behandling ikke er særlig store, så blev der sat nogle ting i værk. Ærligt? så hjemme i min stue og knep en tårer og tænkte, det kan sgu ikke være rigtigt, at der er... Det er jo næsten ligesom med popidoler, ikke? Altså, nogle sygdomme, det kender vi. Nå, men vi samler ind til alt det her. Men lige nu er det her, det er jo lige så skrækkeligt som at have cancer. Der er lige så mange børn, der dør af det. Der er bare ikke nogen i Danmark, der ved noget om det til at kunne hjælpe. Det er da helt tragisk, at den danske stat har læger, der er super kloge på alt muligt, og ikke kan finde ud af at kurere det her. Så helt klart, jeg ved, Josefine, hun har startet noget, hvor de både arbejder sammen med Sverige og Danmark og sådan noget. Så det er mange kloge hoveder, hun samler under et tag for at komme videre med det her. Altså, og Færfonden, der følger vi også op på, hvordan går det med Romeo, hvordan går det med det hele taget med projektet, ikke? Søndag er det den store velgørenhedsdag, hvor gæsterne kan komme ud og køre i nogle specielle biler. Det koster et beløb at komme ud på banen, og pengene går ubeskåret til forskning af leversygdomme. Jamen, min makker og jeg, vi er jo begge to bit af en gal racerbil, og min makker, Carsten, han er jo en del af hele her bilmesse og brugmarkedet. Jeg har selv været medlem hernede i mange år, og så har vi jo lagt tingene lidt sammen. Færfonden er jo gået ind, og så har vi sagt, okay, så laver vi noget velgørenhedskørsel ud på banen. Og der betaler publikum og gæster, de betaler 100 kroner fra 100 kroner, hedder det. Og så op efter for at køre ture med alle de her bilentusiaster, der så også kommer. Og nu skal jeg så lige sige, den her gang, der dukker også lastbiler for børn op. Det er også nogen, der kører rundt og laver velgørende arrangementer. Og det er simpelthen med hjertet forrest til et godt formål, vi laver det her. For Carsten Nielsen fra Bilmesse og Brugtmarkedet var det helt naturligt at stable et arrangement på benene for at bidrage til sagen. Vi har selv haft alverdens dårligdomme og kommer fra trange kår osv., så vi ved godt, hvordan det er, når der er noget, der flyver under radaren, hvor det er, at der ikke er noget fokus på i forvejen. Så da Palle han kom fra Færfonden og sagde, at vi har det her, i stedet for om vi skal give til kræft eller give til noget andet, som der er masser af fokus på, og der er masser af fokus, der trænger til at være på det stadigvæk. Men det her er der ingen fokus på, så her vil ligesom, der vil det gøre noget, at vi kommer med få 100 kroner, eller om det er 1000 kroner, eller hvor mange det er, vi kommer med. Jamen, det vil gøre noget, hvor man kan sige, i andre sammenhæng, der vil det måske flyde lidt mere ud i sandet, og ikke have den samme effekt. Hvor her, der kan vi være med til både at sætte det på landkortet, og også hjælpe til. Holdet bag bilmessen har før prøvet at afvikle et velgørenhedsevent, og ved, at gæsterne gerne støtter op. Ja, på søndag der har vi gjort det. Det er femte gang, vi kører velgørenhedskørsel på køreteknisk anlæg, hvor vi leger simpelthen hele anlægget ind. For lørdag der bruger vi det til parkeringsplads, men søndag der havde vi et tomt anlæg og sagde, vi kan bruge det til et eller andet. Så fandt ud af, hvad det kostede leje og med forsikringer og det ene og det andet og sikkerhed. Og i løbet af de sidste 5 gange har det efterhånden eskaleret til, at vi kan have... Jamen nu har vi samlet op til 50.000 sammen til velgørenhed over de sidste 4-5 gange. Så det er noget, der sker noget med, men selvfølgelig har vi... dårlig efterårsvejr, jamen så er det ikke nær så mange penge, der kommer ind til det. Men er det nu bragende solskin, og cabriolererne, de kan smide taget, og det gamle veteranbiler kan tøffe rundt, jamen så er det en fryd både at komme ud og se for dem, der bare vil komme og kigge, men også for dem, der har børn og barnlige sjæle med, der kan komme og få en tur i de gamle biler også. Og jamen, når man så støtter et godt formål, jamen så går der bare ren hygge i den fra alle punkter af, og også det, jamen, vi har ingen administration. Fra bilmæssen, der betaler vi huslejen på anlægget og siger til Færfonden, jamen, I kan gøre, som I har lyst til. I skal styre showet heroppe, men der bliver ikke puttet noget i til administration, som det gør mange andre foretagende, hvor der bliver samlet ind. Det bliver en spændende weekend her i Fredericia Messecenter, hvor der er mange biler at kigge på. Og om søndagen er det jo den store velgørenhedsdag, hvor man kan komme ud og prøve en tur, give nogle penge for det, og så går pengene altså til den gode sag.